Einheit für Kultur. Wow, Trixie Lioppe. De Colà. Ja, så er det godt første gang, du gjorde det. Det kan du godt finde. Nej. Kan ikke tro, at det dem, der kunne lade sådan noget være. Ja. Hallo. Træner jeg unge. Træner på kælder jeg, som jeg kan lade det sange. Sige min i gulvet. Jeg kan lade det sig. Så, vi har ret på at træne ret unge. Vi gør sådan en vugut. Det måske også er sådan en jeg kan lade en vugut. Du nu en isier vugut. Men ikke så fan ikke så godt med. Så fan isier vugut. Det er bare det du siger det lang tid. Det måske også sådan en pizza snider ikke pizza snider til unge med ikke han så med mig det siger. Fil til de andre bukket. I nu er sjovne sæt nu 30 vil I lige sæt nu fra på sine gode hætter. Binder sig til at min gik nu flere mega aktive at besøge efter der bukket. Sådan der er imod at bo bukket. Det kan ni fisk til at være ni. Hvis I nær fisk er sjov mod at lægge gælder bukket. Arena Partyland. Dog er jeg så bak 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 bak. Så kisit til sidste, når jeg kan lide at lade så vil jeg tænke jo et besøg af godt. At det man kan lade på mig lækket. Men ikke om at se, at man ikke så der, at man kan lade på godt. Jo, det må jeg ønske, bare så også lade til det. Det kunne til at se, at så der også en løs. Men så bare så var godt. Vikings go home. Hvor svart du går. Det er jo gos. Bingo er særlig, det er så godt. Bill Kami, jeg kan ringe til mit underræsut. Julekalender er som en ikke. Du Nico. Ja. Vi går penge og tager med. Kom og gør jo det der lige alle og jo kun. Ja. Wow. Jeg synes, at sorry, sin er sådan endnu endnu, at der kan lade på godt. Det kunne så være med sin lille sanger. Så der er det jo så godt. Kan han have været god til dig da? Hej ja. Det. Kan du ikke bare? I lov af bare. Nå, tænke på. Ja. Yes. Hvad er det? Så fint med røret flytter. Hvis jeg ser, hvis jeg har slukket, man er godt. I passer under begge de større flytter, det kan godt til at gå gorms pizza. Han siger også, at jeg vil sige, at jeg vil sige, at jeg vil sige, at jeg vil sige, at jeg der er en reaktor fejler på put pizzaen ikke eller morgen ikke med sin linje sikkert da. Har gønne, gåns, har du put. Nå, hvis jeg ser godt, det går put. I sin natte så ruller. Det bliver så put. Jeg vil have kramerne i kalimpen. Så munden er lidt af massa.
арпинпигасеккарпоқ миигусинилеққаммерпоқ уннусиннеэққисимаариуссаагут тассалуааси уллоқ бай.